Hallejse gudugudin, og velkommen til dagens video, som bliver en nytårsspecial. Eller i hvert fald noget lignende, ikke os? I må lige bære over med mig. Jeg har valgt ikke sådan at forberede det store, andet end at der er nogle punkter, som jeg gerne vil tale om i dagens episode. Det er nemlig sådan, at 2020 her på kanalen og bare generelt har været et meget interessant år, hvis man kan kalde det det. Vi ved jo alle sammen, at i starten af året, så kom der en forfærdelig sygdom, og den er vi jo på mange punkter stadigvæk rigtig, rigtig meget præget af. Jeg vil ikke tale så forfærdeligt meget omkring det andet, end at jeg håber, I alle sammen kommer godt igennem situationen. Der er stadig noget tid til, at vi ligesom får alt under kontrol igen og får en nogenlunde normal hverdag. I år har samtidig været året, hvor jeg startede med at sælge noget merchandise. Nogle kender jeg nok til det, f.eks. tieren på t-shirten, nogle af jer har måske en kasket, eller nogle af jer måske en bamse eller en hoodie eller en kop, noget af den stil, ikke også? Det jeg sådan set vil frem til, det er, at jeg synes det er super super awesome, at der er nogle af jer derude, der vælger at købe min merchandise for så at gå med det. Så det vil jeg gerne sige tusind tak for. Når det er så sagt, så har jeg en lille førtidsannouncement, hvis man kalder det det. Det er nemlig sådan, at i næste måned, der kommer jeg til at udgive en ny slags merchandise, som kommer til at blive udskiftet regelmæssigt. Og så samtidig med, så har vi også bestilt nye hoodies og nye bamser, som kommer engang sådan sen januar, midt januar, noget den stil. Men i hvert fald det nye produkt, som bliver udskiftet sådan ofte, det kommer om meget snart. Så I skal virkelig glæde jer, og når det er så sagt, gutter og gutinder, har jeg faktisk ikke andet at sige end godt nytår. Jeg håber, I kommer sådan sikkert igennem det nye år, eller hvad man kalder det. Og samtidig med, så håber jeg, at mange af jer derude stadigvæk vil følge med på min kanal endnu et år. Og så er der ikke andet end at sige, end mit navn er Tonskjold. Det har været en stor fornøjelse. Og ses næste gang. Bye!